Vores kære klode er desværre været lidt presset på temperaturen. Men nu inviterer vi dig og din familie til at være med til at gøre en forskel. Vi søger 100 pionerfamilier fra Aarhus Kommune, som vil være med til at prøve at bryde sine hverdagsvaner på en måde, der batter for klimaet. Du kan tilmelde dig et online informationsmøde, som foregår her på Vanebrudspalæet på aarhusomstiller.dk-vanebrud. Vi ses!